Ja. Velkommen til mit foredrag, og det er omkring tankens kraft ifølge Martinus åndsvidenskab. Og det er jo noget, jeg har talt om før. Det er ikke første gang, men jeg prøver at lave lidt om på foredragene hver gang. Til dem, der, jeg tror, at alle kender mig, jeg hedder Helle Hansen, og jeg har studeret åndsvidenskab siden 10, hvor jeg kom i studiegruppe i Jans studiegruppe i Brøndby, og så er jeg hængt ved siden, og så blevet hustru også, og sådan noget. Det er sådan en anden ting. Så jeg er ikke for at fortælle jer, hvordan I skal tænke, men jeg har lavet sådan, hvad der gør i hvert fald, når man tænker rigtige og forkerte tanker. Det er sådan med den her, det er ikke alt. Jeg har nogle symboler og ting og sager på. Det kan man ikke rigtig se, men jeg tror, de fleste af jer kender symbolerne S til H. H. Så står jeg bare her bag jer. Nå, det kan jeg ikke nå. Ja, vi tager lige en høj. Det var lige en hård tanke. Det var lige det. Så skylder den faktisk bedre, så man bedre kan se. Men... ja. Det må vi se. Men jeg kan også stå bag i det. Skal jeg gøre det? Det behøver du ikke. En kælling, Knud. En kælling? Okay. Så er det. Ja. Okay. Ja, dem der ikke kan læse, så står der bevidsthedens funktion og tankernes natur. Og der vil jeg i dag starte med at læse et stykke op fra bisættelse omkring tænkning. Det vil jeg egentlig gerne starte med. Tænkningen som det højeste fundament for blodets skabelse og dermed for organismens sundhed. Hvad er det tænkning? Siden den spiller sådan en stor rolle i individets tilværelse. Tænkning er en gennem individets hjerne og nerveorganer koncentreret udløsning af overfysiske kræfter. I henhold til livets bog er overfysiske kræfter igen det samme som højere elektriske bølger eller vibrationer. Disse bølgers modtagelse og afsendelse gennem organismen fornemmes som tanker. Denne fornemmelse er igen det samme som oplevelsen af livet. Når et individ tænker, vil det altid sige det samme som, at der gennem dets nerver og hjerneorganer, der i dette tilfælde vil være at betragte som en radioanlæg, er over ordentlig fin konstruktion, går en strøm af elektriske bølger, der i forhold til de sædvanlige radiobølger er overordentlig mikroskopiske. Medens denne strøm indadtil opleves som en tanke, som fornemmelse af livet, viser den sig udadtil som magnetisme. Det er igen i dette tilfælde er det samme som det, vi kalder livskraft. I det tankerne således er det samme som fine elektriske bølger, der gennemstrømmer organismen, vil enhver tænkning være identisk med en eller anden form for elektrisering af organismen, hvilken igen i dette tilfælde vil sige det samme som overfysisk kraftpåfyldning. Denne elektrisering eller kraftpåfyldning udløses direkte i blodet. Tænkningen bliver derved det højeste fundament for blodets skabelse, og dets kvalitet må derfor stå og falde med tænkningens natur og kvalitet. Da blodet igen udgør det bærende fundament for selve organismens skabelse, vedligeholdelse og velbefindende, bliver tænkningen således selve livets allerhøjeste manifestationsfaktor. Det et væsen tænker, det bliver det. Har det sygelige og abnorme tanker, vil dets organisme blive sygeligt og abnormt magnetiseret, hvorved den tilsvarende grad må fremtræde som usund og svækket, mens den lyse, sunde og normale tanker
uundgåeligt vil komme til at fremtræde som udtryk for det højeste normale velvære. Det er meget smukt, ja. Og det er sjovt, hver gang man læser det, jeg har læst det mange gange, så læste jeg også nu, mens jeg læser nu, noget nyt. Sådan er det hver gang med Martinus' tekster. Hver eneste gang er det nyt. Det er så dejligt. Det er også, når man læser op til det her om tankens ret, så er det, nå ja, så er man et andet sted, og så er det noget nyt. Ja, og Martinus han fortæller jo, at tankerne er levende og stråleformede. Okay. Ja, det skal jeg også se. Ja, undskyld, jeg ved ikke, om jeg lige kommer over. Og det er jo elektricitet, man ikke kan se, så man kan ikke se de her tanker, vi har. De er ude i auraen. Ved hjælp af analyserne ved vi, at Guds bevidsthed, Guds tanker, opfylder verdensrummets tomrum. Der er der en rigtig god artikel, det vil jeg også sige til sidst. Partikler og tomrum, det er en virkelig god artikel omkring tanker. Og så det er så broen imellem det åndelige og det materielle, det er tanker. At den fungerer jo som en bro i den formløse verden. Altså tankerne er formløse, indtil vi har bevidsthed om kronen. Og vi er alle i guddommen, og vi er alle guddommens sanserredskaber. Og det er det, jeg gerne vil fortælle om, og det er det, jeg beklager, for jeg tror ikke rigtigt, I kan se den. Kan I se de der? Nej, men I ved lidt, men nu her ser I det faktisk bedre, ikke? Jo. Altså, det er de her... Altså hvis man lægger de her tre symboler oven på hinanden, altså det er X1, X2 og X3. Det er guddommen, det er noget som er, og det skaber evnen, og det er det skabte. Og hvis vi lægger de tre oven på hinanden, så får vi det næste. Som er lige bagved. Symbol. Nå ja, det er jo lige, men hvis de fleste, ja der er det jo, der er det. Og det kan man jo se. Dejligt stå op af, men ellers dem, der ikke kan se det her, jeg tager det lige. Og det her, det er, at vi har en bevidst udvikling og en udvikling af tankerne gennem spiralen. Det er én spiral, og der er jo et andet symbol, hvor man ser spiralkredsløbet. Vi er ved at gå fra dyr til menneske, og det kan vi se her. Vi er her. Vi er i dyreriget, men vi er godt på vej over i det rigtige menneskerige. Så vi er stadigvæk halv dyr, halv menneske. Og der er det, at vi slipper al den her vrede og aggression. Men det er nødvendigt for dyret. Altså for det dyret har behov, altså det dyr, rovdyret har behov for den her grovhed. Fordi den skal jo nedlægge sit bytte for at få noget føde. Og det har vi jo, vi er jo mere og mere forfinet. Så faktisk, når vi har haft, det ved jeg i hvert fald selv, når jeg får sådan et vrede udsprud eller noget, så får jeg det faktisk ret skidt bagefter. Jeg har det ikke så godt, så jeg undgår, prøver at undgå det. Det er ikke altid det her, men det er jo det, vi kan kun øve os i. Ja, og så... Ufred i bevidsthed. Kan I læse det alle sammen her? Ja, ja. Nå, så behøver jeg i, og så årsagerne dertil. Altså, sådan noget som angst, frygt, nervøsitet, sorg, nedtrykthed, depression, melankoni, sortsyn, pessimisme, had og hævntanker, misundelse og jalousi, skinsyge, ja, det er årsag til ufred og indre uro og indre ubalance. Så når man får negative tanker, så er det en god ting at bede dem om, at de går væk, eller i hvert fald lade være at have opmærksom på dem. Fordi vi får omkring 50-100.000 tanker om dagen. Hvis vi ikke giver dem bevidsthed, så flyver de bare videre, så det er i hvert fald noget, vi kan prøve.
Altså, det handler om at fange de positive tanker, og så lade de negative drive væk, som jeg har sagt. Og her er det så om tanker og sundhed, og det er jo det, altså tanker er jo et af alt, det er jo om vi har det godt. Det er ikke kun det, alt det vi spiser, der gør vores, det er simpelthen også tankerne, der gør, at vi kan blive syge. Så det er virkelig vigtigt med al den her, med den her tænkning. For faktisk er al sygdom har roden i det åndelige, altså tanker. Det handler om tanker. Det er en eller anden forkert tænkning, når vi bliver syge. Og ifølge Martinus kan man faktisk helbrede sig selv ved hjælp af tankens kraft, da vores krop og sind er ret meget forbundet. Det næste, der har jeg et, jeg håber I kan se det, det er et symbol, som Martinus ikke har forklaret helt, men jeg har taget det med, fordi det viser, hvis man her, det viser her, jeg ved ikke om I kan se, der er grønt ind i det røde, og der er orange ind i det gule, men det, kan, det fortæller jeg altså om alt. Og der er orange ind i, ja, knogler og det hele. Det vil sige, det er en krop, der er sygdom i. Jeg går lige hen til den. Kan I se den? Den er mere ren. Det er faktisk en sunde menneskeorganisme. Det er, når vi har kosmisk bevidsthed, så har vi den krop. Men her, der er det omkring energierne. Når vi tænker forkert, så kan de små atomer springe ud, og så gå i musklerne for eksempel. Og hvad hedder det? Og tanker, det er jo den her fortæller Martinus om, så meget har man ikke, for så vil man slet ikke overleve, hvis man havde så meget. Men for eksempel, når man har mave-tarm-problemer, så kan der være fra energi, fødselsenergien, være hoppet over i mave-tarm-systemet. Altså når vi har vredeudbrud, så springer det ud, og så kan komme ned i tyngden. Og det gør så, at der kan være betændelse i tarmen, og så videre, det samme med lunger og hududslæt. Det bumser, det små udbrud og vrede og sådan nogle ting kan være. Ja? I må gerne stille spørgsmål, hvis der lige er. Nå! Nej, jeg tænker på, hvis man har vrede, en indestilling vrede, at det må gøre det samme som... Ja. Eller at det er værre faktisk. Ja, men du tænker det jo. Med indestilling vrede er det jo tænker. Det har man tænkt, fordi alt hvad vi tænker, det skaber vores følelser, så det går ned i kroppen, ikke? Yes. Så der har du, der føler du det. Ja, ja. Også hvis man tænker uretfærdighed og ting og sager, hvis det er, ikke? Jeg skal sige, at det er ikke mig, der er indestilling vrede. Nej, det kan vi nok have mange af os. Altså, vi er jo stadigvæk ikke det færdige menneske, vel? Så, men det her, det er jo alle de der tyngde energier, altså planteriget som den røde, det er jo instinkt, og den orange, som er i mave-tarm, det er jo tyngdeenergien. Og så har vi hjerte og lunger og blod, det er det rigtige menneske, det er følelsesenergien. Så har vi, det kan vi så ikke se her, hjernen. Hjernen og nervesystemet, det er altså fra visdomsriget, det er intelligent. Og så har vi det blå, som er i kønsorganerne og kirtler. Det er den, hvad hedder det? Den guddommelige verden. Intuition. Intuition selvfølgelig. Intuition, og det er den, vi skal have udviklet. Både den og den intelligente, ikke? Eller vi skal alle sammen. Der er nogen, der er latente, og der er andre, der... Der er nogen, der er på afvirkning, og nogen på udvirkning. Hvem har jeg glemt? Jo, så er det skelettet. Det er så, hvad hedder det? Mineralriget. Og det er hukommelsen.
Og vores hukommelse, det er jo den, der er ved at være nedadgående. Det er der, hvor vi skal udvikle vores intuition, som jeg prøver at få lidt hjælp fra i dag. Så det er okay, vi ikke kan huske noget? Hvad? Det er okay, vi ikke kan huske noget. Ja, hvad sagde du? Nej. Ja, det er helt okay. Og det, ja. Det, der gav Carl tarmproblemer, det var, hvis følelsen kom ned i tarmen, ikke? Ja. Altså tyngdeenergien ned i tarmen, ikke? Nej, følelsesenergien ned i tarmen. Ja. Godt. Og omvendt op i lungerne med tyngdeenergien, ikke? Jo. Vil du så sige, at intuitionen er vigtigere end hukommelsen? Ja, det er den, vi er ved at udvikle. Intuitionen, så får vi jo svaret. Ja. Men der er også et andet symbol. Det er et symbol, jeg kan vise dig. Med skæmne elementer. Nogle, der er under udvikling, og nogle, der er under afvikling af vores hukommelse og vores intelligens. Og vores tyngde og så videre. Men det er det andet symbol. Det kan jeg vise dig bag, hvis der er. Du vil se det, ikke? Jeg er ikke lige det med her. Hukommelsen er også godt at have, eller? Det er godt, vi har hukommelsen, men det er jo det, vi... I dag der er det jo mere og mere, at vi kan gå på nettet og få det hele, ikke? Vi behøver jo ikke at huske for eksempel kongerækken. Jeg ved ikke, om de lærer det stadigvæk, børnene i skole. Jeg tror ikke, de lærer det, fordi vi kan bare slå det op. Hvad er det nu, du hedder? Nej. Ja. Nå ja. Det kan I bare slå op. Der var det. Ja, slå det op eller se. Se i programmet. Nej. Ja. Og det er dine tankers bølgelængde, der bestemmer kvaliteten af dine tanker. Ikke? For eksempel, når du er helt nede i kulkælderen eller oppe i penthouse. Der kan vi forestille jer en elevator, hvor vi helst være nede i kulkælderen eller op på penthouse. Altså, og det er den, der er det rigtig godt at gå i, være i ro for at komme stige lidt i humør. Men det kræver jo, at vi er i ro. Og vores bevidsthed, som jeg også sagde og læste op for bisættelsen, den er jo ude i tomrummet. Og det er vores bevidsthed og tanker, det ligger i vores aura. Så det er jo ikke den her, altså det er ikke her, vi tænker fra. Det er jo den radiostation, og så får vi tankerne. Og vores bevidsthed er et elektrisk system, som er forbundet med hjernen, som jeg siger. Og så bevidst, skal jeg lige se her, hvad det er. Bevidsthed er en magnet for alt, der er vibrationer eller bølgelængde, der bestemmer kvaliteten af dine tanker. Og jordklodens bevidsthed arver magnetfelt. Det er der, når vi går på den anden side, det er der, vi så er i det her partikel og tomrum. Så helbred. Ja. Hvor er vi henne, når vi dør? Jamen, så er vi i jordklodens aura. Okay, siger altså, han det? Ja, det har jeg læst. Okay. Igen, jeg kommer med nogle af de artikler, I kan læse her bagved. Og udviklingsvejen er, at vi bliver bedre og bedre til at tænke rigtigt. Og tanker, de udvikles, når vi er ro og balance. Altså, det jeg egentlig taler om her, det er at komme i ro. Og det sker oftest, for eksempel når vi er i bad, der kommer de gode nye tanker, fordi der er du bare dig selv. Når vi går tur, når vi leger med børnebørn eller med børn, lige inden vi vågner, der kan vi også få de allerbedste gode tanker. Og det her, der er vi i ro. Fordi vi har faktisk alle sammen svarene inde i os selv. Altså, og det er jo intuitionen eller guddommen, der kommer igennem og hjælper os. Og man kan altid sige, alt det der, det, altså, hvordan ser man så, hvad der er de rigtige tanker? Det der føles rigtigt eller føles godt i maven, det plejer at være de rigtige. Så hvis man står og er i tvivl, hvad føles godt? Jeg i hvert fald, det prøver jeg i hvert fald at fortælle.
Og jeg tænker også med hensyn til sådan med tanker, der, altså hvad tanker gør, det er jo, tanker er jo ikke toldfrie. Og faktisk over for andre mennesker, så går de, i det vi tænker dårligt om andre, så går tankerne faktisk ind i altså andres aura. Og det får vi jo selv karma for, at sende noget ud, for alt går i ring. Så når vi sender til nogen, der man ikke synes om, hvis vi sender dårlige tanker afsted, så kommer det helt automatisk tilbage til en tid. Og der kan jeg se, at jeg er uddannet reikilærer, og da jeg var under uddannelse, der prøvede min lærer at sætte mig op, og så var der tavle bag i, og så skrev han et ord, og så alle mine medstuderende, altså ligesom hvis I nu sendte en masse tanker op til mig, og det var sådan nogle had og glæde, og det kunne være alt muligt, så kunne man faktisk sidde og mærke, måske ikke decideret, hvad det var, men i hvert fald på energien, så kunne sidde, og jeg sad sådan, nå, ja, jeg prøvede at mærke, og sådan, nå, nå. Og lige pludselig, så sagde det, brug, og så tudbrølede jeg. Lige pludselig, og jeg tror, min lærer blev en lille smule forskrækket, så han kom hen og lagde hånd på. Og der stod så på tavlen, uretfærdighed. Mm. Og for mig er uretfærdighed noget, jeg bliver ked af, og altså hvis folk beskylder mig for noget, jeg ikke har gjort, eller et eller andet. Så det kunne jeg virkelig, de sendte bare afsted til mig, det kunne jeg virkelig mærke. Så det gør meget. Det er jo ligesom en, at man har prøvet det med tankerne, ikke? Hvor mange sad der foran dig og gjorde det der? Jeg tror, der var 8. Mm. Så man kan også se med hensyn til en hel befolkning, ikke? Mm. Jeg tænker, jeg har sådan en, jeg kan huske, det en del år siden, jeg tror, det var landsholdet, hvor der var en ung herre, der løb ind på banen. Oh, ja. Jeg tror, det var, ja, og ødelagde kampen, og det gjorde, at vi tabte Danmark. Og hele landets befolkning var jo mod den der, det stod på aviser og alt muligt. Og det var virkelig, og jeg fik det så dårligt på hans vegne. Fordi, stakkels mand, tænkte jeg. Jeg ved, han var selvfølgelig en klovn og havde gjort det. Men jeg sendte bare virkelig gode energier afsted til ham. Jeg tænkte, stakkels ham i næste lange tider. Og garanteret stadigvæk kan folk, jeg kan ikke huske, hvordan han så ud, men det er der nok nogen, den gang var, men den kan jeg bare, det er en af dem, man kan huske, ikke? Det var mod svenskerne, så det var en vigtig kamp. Ja, der er nogen, der kan huske det. Ja, det var vigtigt, det er også fint nok, men vi må også komme videre, ikke? Ja, tankens udvikling, ja, Martinus sagde, at det kan være svært nok at få folk til at spise rigtigt, men at tænke rigtigt, det er endnu sværere. Og det er jo det, vi har sat her for, eller til jorden, det er at lære at tænke rigtigt. Det er alt det her handler om. Hvis vi ikke tænkte, så var der ikke noget. Det er jo en del af, det er en del af hvad vi er. Det handler også om, hvad der er, for eksempel er altså fortiden. Det kan vi ikke gøre noget ved nu. Og fremtiden kan vi heller ikke gøre noget ved. Vi kan være her lige nu. Her nu, og så prøve at få det bedste ud af det. Og prøve at få sine tanker, altså glade tanker, eller hvad vil bare være, og så lade være at sige noget. Og så prøve at tage det til sig. Martinus havde jo kosmisk bevidsthed, og han bearbejdede den. Han havde jo fuld intuition. Men for at vi kunne forstå, hvad det er, han egentlig skrev, så brugte han sig til et intellekt til at skrive de her bøger. Og kærlighed er den åbne kosmiske bevidsthedsmanifestation. Vi lever i den Gud, i evig guddoms tankeverden og oplever kontrastprincippet, evig spiral, kredsløb og derved fornyes vores bevidsthed og tankeverden. Vi er i jordklodens arver, når vi dør. Nå, det har jeg. Sorry. Fordi vi er elektriske mænd. Altså, vi smider jo den her krop, og så er vi bevidstheden, der går videre.
Og noget af det, man kan, når man også, hvis man har lidt, hvis man gerne vil hjælpe sig lidt med sine tanker, det er at bede en bøn. Og Martinus bad jo, anbefaler, at man beder direkte til Gud. Altså direkte til Gud. Og det, sådan har jeg også altid haft det. Jeg vil have lige så godt til ham, der kan det hele, ikke? Chef. I stedet for alle. Chefen, ja. Okay, tak. Chef. Eller i stedet for alle mulige andre ting. Det er også fint nok at gøre, men gå direkte til kernen, tænker jeg. Og det er jo, altså, ifølge Martinus, så er det jo, at man kan få en bedre, altså, noget af det, man også kan, det er at læse hans analyser, altså gå i gang med værket og læse det. Det synes jeg selv, det gør jo et eller andet med en, altså med ens tanker, at læse det eller høre foredrag. Det synes jeg også, det, når jeg kører bil og sådan noget, så hører jeg jo foredragen. Det er dejligt at få hans stemme ind. Altså det er jo helt fantastisk, når, og det er jo så også det, jeg anbefaler helt nye, det er at lytte til foredragene, fordi der er mange, der kan have lidt svært ved at starte med at læse hans bøger. Så er det småbøgerne, jeg anbefaler, eller at lytte til nogle af de her foredrag. Og for Martinus var det vigtigste jo, ja, det var at bede. Han bad rigtig mange gange om dagen. Og man behøver så ikke at det der at gå på knæ og være et eller andet sted, man kan bare bede. Og den bøn, han anbefaler, det er jo Fader Vår. For det er den mest sikre bøn, fordi man kan jo godt bede om noget, der måske ikke helt er så godt for en selv. Man kan for eksempel bede om flere penge, men hvis man ikke ser efter din vilje og ikke min vilje, så kan det jo være, at ens en tæt på dør, og så arver man nogle penge. Men det var måske ikke helt det, man havde lyst til, ikke? Så det er vigtigt at bede den her Fader Vår. Og det er jo ikke altid, man behøver sig. Altså, jeg er selv lidt svært ved at, jeg er ikke opdraget med Fader Vår. Jeg har meget svært ved at huske den hele. Jeg kan huske noget. Jeg har så en ramse, jeg selv bruger, og den bruger jeg sådan. Og inden vi sover om aftenen, så er det Jan, der beder Fader Vår, inden vi lægger os helt til. For det han kan. Han er opdraget med den. Så. Og Martinus, han gik rigtig meget i forbøn for andre mennesker. Også mennesker, der har det dårligt og syge og forbryder og så videre. Ikke? Og så også med tilgivelse, det er jo også, som Martinus siger, man skal det 70. gange, 7 gange om dagen, man skal tilgive. Hvor mange gange siger du? 70. gange, 7 hold da, gange om dagen. Meget. Og det er omkring 499. Okay, 499 gange. Jeg kan sådan ikke lave andet. Nej, og det er også det, han siger. Skal vi ikke lave noget fejl imens? Næh, så er det jo kun 70. gange 7. 94, altså. Det findes et svensk film, som hedder 491. Nej, 499. Nej, det er 7 gange 70, siger man. 7 gange 70. Nej, ja, det var det. Det er 7 gange. Ja. Det er kosmisk analyse, det her. Det er sandt. Ja, det er godt, vi kan få det helt. Ellers er vi jo heldige at kunne bruge vores lille regnmaskine. Men det er i hvert fald hele tiden. Du sagde det der før med at lytte til foredragene. Der mener du vel at lytte til Martinus' egne foredrag, i stedet for at lytte til alle papegøjerne, der har forstået, hvad Martinus måske tænker. Hvad vil du svare på det? Ja, det må folk jo selv om, hvad de lytter til. Hvad vil du anbefale? Min anbefaling, eller hvad jeg gør, det er at høre hans stemme. Og der er rigeligt foredrag derude til det. Altså, jeg har det godt med, som jeg sagde også, at høre hans stemme og få den ind i min aura. Ja. Men er det ikke fordi, at Martinus er jo den eneste, der har det selvoplevet? Alle de andre, alle os andre, vi kan jo kun forstå det, vi kan forstå. Ja, men det er jo også det, i dag eller den her uge, vi prøver så godt vi kan at få formidlet nogle ting, og det er jo det er forskellige ører. Og hver menneske har hver sit individ, også med tanker, så alt hvad der foregår heroppe,
hvis vi talte med jer alle sammen bagefter, vil være lige så mange vi er, forskellige oplevelser af det, der sker. Så det tanker gør. Så vi kan ikke tænke, vi tænker ikke det samme som de andre. Ja. Og så det, jeg har her, det jeg har sådan en... og med hensyn til det her, vi ikke behøver at sige hele ramsen eller noget, så havde, hvad hedder det, Martinus, en sekretær, der hed Inge Sørensen. Og vi kender en, der hedder Borghild, som var veninde med hende, så det har vi for hende af. Og det var i 77-78. Det kan I slet ikke se, men I kan læse den her, men jeg læser den op om lidt. Den bøn, jeg skal lige se, hvad det var. Ja, altså det var Martinus' sekretær, og hun havde jo så sit almindelige arbejde, og der havde hun meget problemer med chefen. Og hun var meget ulykkelig, og sagde det til Martinus. Så tog Martinus sådan en lille... Kartotekskort. Kartotekskort, meget gammeldags, dem de der sådan her. Ja, det er selv gammeldags for mig, selvom jeg er jo. Men den tog, og det har jeg et bede af her. Og det vil jeg lige læse op, hvad han fortalte hende, at hun kunne gøre. Bede om, at Guds vilje måtte ske i ens liv. Bede om logisk livsindstilling. Bede om at være beskyttet mod egne og andres negative tanker. Yeah. Bede om at få mere næstekærlighed. Yeah. Det er jo fantastisk, og den synes jeg bare er, den er, ja, det er helt, ja. Jeg har haft en lignende oplevelse med en meget, meget psykopatisk overlæge, jeg arbejdede under, og det var rigtig forfærdeligt. Og så var der en, der sagde til mig, du skal bare sende ham en masse lys og blomster og kærlighed. Og havde det bare sådan, åh nej, han er så forfærdelig, skal jeg virkelig gøre det? Ja. Så tænkte jeg, bliver nødt til at prøve. Så gjorde jeg det, og resten af den tid, jeg arbejdede på den afdeling, så jeg ham ikke. Nej. Og jeg vidste jo, han var der, men han blev usynlig for mig. Ja. Så den er givet videre. Ja. Den er så godt. Der kommer popper også lige op i mit hoved, sådan en historie, fordi jeg startede, da jeg var helt ung, der var en bog, der hed Helbred dit liv, af Louise Hay. Yes. Og det er også det med at tilgive og sende lys og tanker. Det brød, altså jeg læste den ret tidligt, så jeg gik også i gang med det. Og jeg har aldrig haft problemer med mine chefer. Jeg har bare sendt en lys og tanker, og så er jeg jo stoppet. Yeah. Altså hurtigt, hvis det slet ikke kunne gå. Ikke? Yeah. Men og så, det kommer også an på, hvordan man gør og siger nogle ting, og man gør det lidt med humor, eller skiller ud med humor. Det kan man, eller hvad man hvis gjorde dengang. Hvis de forstår humor. Hvis de forstår, nej. Det er ikke alle, der gør. men man har da også meget bedre selv, synes jeg, når man udsender kærlighed rundt og beder til tingene. Det er i hvert fald i min... Og det bruger jeg faktisk også. Jeg bruger rækkeenergien, og så bruger jeg... Jeg beskytter mig, inden jeg sover, og så er det... Det var de her artikler, der er en, der hedder Tankens Magt. Det er en rigtig god artikel. Og så er der unaturlig træthed. Og så er partikler, tomrum og tankekraft. Det er nogle virkelig gode artikler. Jeg har dem herinde, hvis de skal se. Så det er ikke nogen, Martinus har skrevet? Jo, det er han, der har skrevet. Jo. Yes, super. Det er helst det, at du bruger. Ja, yes. Bruger. Ja, tak. Ja. Ja, og så tankens kræfter ifølge åndsvidenskab en afgørende faktor i vores liv. Da vores tanker kan påvirke vores oplevelser, resultater, vores handlinger. Det er derfor, det er vigtigt. Og det var egentlig bare det sidste ord. Så hvis der er nogle spørgsmål, så... Ja. Jeg bruger selv to terapier på tanken. En gang til? To forskellige terapier for min egen tanke, som jeg har brugt i masser af år. Og den første, den lærte jeg i skandinavisk yoga-meditation i omkring 80'erne.
Dhyana Kananda, du ved, en af. Og det er yoga nidra. Og det er simpelthen med tanken. Man lukker simpelthen øjnene, og så lader man bare tanken komme. Men man vurderer ikke godt eller dårligt. Man lader den bare komme og afløse den næste. Og så stiller tanken stille og roligt af. Og så er det, det er meget med konflikter med andre, man har tænkt den, men man går i, man hele tiden tager sig selv i at vurdere godt og ondt, ikke? Så om dagen kan jeg så bare bedre koncentrere mig, fordi jeg har lige været sammen med min yngste søn på 11, og vi var i wellnesscenter og sådan noget, ikke? Ja. Med sauna og her og der, og han er jo totalt til stede nu, ikke? Og det er jeg så også, fordi jeg bruger den der terapi der, ikke? Det var så 84. Og så omkring nullerne, det var sådan en anden en, der var jeg tog i sådan noget, der hedder Landmark Forum, som ændrede mit liv. Og der er også en anden herre her, der også har været på Landmark Forum, ikke? Og de var i København, ikke? Og der var noget, der hed træde ud af Isworld. Altså man vurderer ikke hinanden, he is so. Det har jeg statet for 200 mennesker, at jeg er trådt ud af Isworld. Det vil sige, at jeg kommer op på restauranten deroppe, og jeg vurderer slet ikke Ole Terkelsen til at være en dum skide eller et eller andet. Jeg er trådt ud, jeg er indifferent på den måde. Ikke? Jeg taler med alle folk uden at vurdere dem. Men det er jo også vigtigt, det du siger. Det er ikke kun at sidde i en meditation, men at gøre det hele tiden. Ja. Altså også det der med tanker og lade dem drive. Ja. Og vi kan jo ikke i bund og grund gøre for, hvad vi tænker. Der kan komme alle mulige tanker ind i hovedet, men man kan lade være at gøre noget ved det. Man kan bare se, altså man kan jo, der, nogle gange kan du komme nogle, hold da op, tænkte jeg det, men hvis du ikke går ind i det, så er den væk igen. Så er der ro og fred. Ja. Fordi så kan jeg i løbet af dagen overskue tingene bedre, fordi mine nerver de kører op, når jeg er aktiv og sådan noget. Jeg bliver meget op og kører, ikke? Men det jeg begyndte, det er i perioder i år, nogle år, jeg så, når jeg det er den der, så laver vi den igen. Ja. Om morgenen, ikke? Man bare ligge og lukke øjnene, og så bare lade det komme. Men man har tendens til at gå ind i det, fordi så kommer det, ja, hvad skal jeg gøre med det? Så begynder man at figurere på, hvad man skal ordne alt muligt. Men det er ikke, man skal bare stille og roligt lade det gå videre til den næste tanke, der så... Det kan vi i hvert fald prøve. Afløser, ikke? Og så kommer der fred i det der tankerække. Fordi det kan man ikke. Tanken kan man jo ikke. Fordi mange meditationsformer, det er noget med, at man skubber tanken væk. Og det kan man jo ikke. Og så sidder man med en mantra. Og så videre, ikke? Altså, men det er jo forskelligt. Det er jo forskelligt, men jeg synes, den var god, den der. Ja, men den er jeg også god. Men lad bare tanken være der. Altså, jeg synes, det med faktisk synlige tanker. Jeg kan ikke huske, om I har nævnt det før, eller ikke har nævnt det før, men der er en eller anden japaner, som har taget billeder af vanddråber, som bliver snakket til, ikke? Ja. Og det synes jeg egentlig er fantastisk, fordi det er jo så det fuldstændig billedlige bevis på, hvad tanker gør. Fuldstændig. At de krystaller, de forandrer sig, og man sender dem kærlige tanker, eller siger kærlighed, eller had, eller hvad. Det er så tydeligt. Ja, og det sjove er, at vi består mest af vand. Det er jo det, vi gør, ikke? Altså, så det er derfor, vi skal passe på både at tale, hvordan vi taler til os selv, og til andre. Ikke? Ja. Nu er vi jo ikke født i år, så vi har været hernede mange år. Vi har været hernede mange år i den her inkarnation, altså for os. Så vi har oplevet lidt af hvert, så jeg tror, at der er rigtig, rigtig, rigtig mange metoder til, hvad vi selv har gjort for at få tanker. Men hvis vi skal se på, hvad kan vi ifølge Martinus ord, så kunne man måske bede om at få ro i hovedet. Ja, det er jo en bøn, ja. Jeg har det lidt træls i kroppen, jeg vil bede om healing, så kan man lægge sig på sengen. Eller sådan, altså bare bruge bønnen på den måde. For jeg har også lært en masse om alt muligt healing og sådan noget. Men hvis nu, at jeg gerne vil se, hvad har Martinus formidlet herned på jorden til os, så kan jeg egentlig rigtig godt lide den her simple metode. Keep it simple. Be andre i universet om hjælp. Hvem det end er, der kommer og beder om hjælp, for jeg er jo ikke helt udviklet endnu, så jeg ved ikke helt, hvem jeg skal bede om hjælp eller noget, og hvad er den rigtige metode, så ligger det egentlig op. Jeg har brug for det. Vil du give mig det? Og så det er jo en god ting at gå direkte til guddommen. Ja, så får man det. Hvad er det, Jan? Ja.
Nej. Joanna? Nej, jeg kan sådan lidt bare sådan en parking på. Hvem er det? Ingemar eller Joanna? Joanna. Joanna, værsgo. Det som jeg ser, det lader jeg om min... Lidt højere. Det som jeg ser, det kan jeg genkende, for jeg kom jo til at møde en master i 94. Og det var med meditation, og vi skulle observere vores tanker. Og når jeg begyndte at observere mine tanker, og bare lade dem gå, så jeg, der var en masse idiotiske tanker, der kørte rundt i mit hoved, men når jeg lagde mærke til dem, så opdagede jeg, at de forsvandt med at bare min opmærksom var på dem. Og det har været så utroligt. Det har været den der. Ja. Ja, det andet kan lade det. Med det der hår der. Nej, ham jeg kan hente, han hed Master Charles. Ja, og han havde studeret med Muktananda i Indien. Ja, det er det. Og han gik jeg til 16 år til intens meditation. Og det var med. Jeg har bare lige et kort kommentar. Det er, Martinus sagde jo, hvis man modtog negative tanker, uden tanker, eller hvad, depressive tanker, så kunne man bede til Gud om, at tankerne gik væk. Mm. At de forsvandt væk med jer. Ja. Mm. Så den metode, bede om, at tanker, at de negative tanker forsvinder, du slipper dem. At bede om beskyttelse, jo. Det handler om beskyttelse også i det hele taget, også fordi der er mange ting, vi måske skal huske på, eller gøre, og lære, og det hele. Så nogle gange, der er det, det er jo meget simpelt at bede om det også, som Katrine siger, ikke? Så, ja. Nej, Ingemar havde... Ingemar, havde du noget? Nej, han havde ikke. Vi har været der. Men hvis der ikke er mere, så tænker jeg, at jeg slipper jer fri til frokosten. Okay. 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 Okay.